Ja, Bjarne, han er ved at spænde for. Han er den næst sidste i den her klasse. Da han kører her i Hjelmer, der kører han et helt lavgear, men han trådte en hel uge. Det var rigtig godt kører. Han kører samme gear igen, ser det ud til. Bjarne undervejs med 14.55 er førsteplads, lige knap 75 meter. Nu kan det godt nok. Og det ser rigtig godt ud, det der, Bjarne. Nu begynder du at være med op på det kælde. Han stopper. Det var det. Et sikkert, det var nok. Det kunne let tænkes, de har et indbyrdes opgør. Leif og Bjarne. Hvis de har sådan et indbyrdes opgør, så var det jo faktisk IH, det vundt. Bjarne Just 67 meter og 76. Leif Just 67 meter og 57. Det var noget med småtingsafdelingen. Vi har Jen Holm, han her i Asger, Iversen.